Så er jeg lige ved at være færdig med bøllehatten, som jeg har lovet, at de skulle se, når den var færdig. Hæfter lige med et par knuder. Så kører jeg den lige ind igennem her, sådan. Sådan. Så, nu er den færdig. Jeg har også hæklet en til mit barnebarn. Så I må gerne abonnere på min kanal, fordi så vil jeg vise jer, hvordan I kan lave en bøllehat med flag på. Vi ses. Hej.